At bruge egne fotos og billeder fra internettet som symboler i Pictoselector. Vi vil i dag lave et symbolark, der er en invitation til at komme og få gløgg og æbleskiver. Jeg starter med at navngive mit symbolark invitation. Jeg har besluttet mig for, at jeg vil have 2x3 felter. Jeg vælger at udskrive titlen, hvorved at titlen bliver overskriften. Det første symbol, jeg skal bruge, det har jeg. Jeg søger efter symbolet hej. Mens det næste symbol ikke er i min symbolsamling, og jeg skal derfor bruge et fotografi, jeg har. Jeg vælger at trykke på symbolet for kamera, og der kan jeg vælge at åbne et foto, jeg har på min computer. Jeg kan beskære billedet ved at trække i previewet i venstre side, og når jeg trykker på OK, bliver billedet indsat. Det næste symbol, som jeg skal bruge, det har jeg. Det er besøg, og jeg finder det symbol, jeg skal bruge, og trækker ind. Igen har jeg ikke det symbol, jeg skal bruge, så jeg åbner et fotografi, i det her tilfælde af mig selv. Jeg tager fat i skyderne i højre side og udvælger dermed en del af billedet, som jeg gerne vil benytte. Når jeg trykker på OK, bliver den del af billedet indsat og kan nu bruges som symbol. Det næste billede, jeg skal bruge som symbol, har jeg ikke, så jeg går på nettet, jeg går på Google Billeder, og der søger jeg efter billedet, jeg skal bruge som symbol. I det her tilfælde vil jeg gerne imitere på æbleskiver og gløgg, så jeg skriver æbleskiver, trykker på søg, finder det billede, jeg vil bruge, højreklikker og vælger kopier billedet. Nu kan billedet huskes af computeren, og når jeg vender tilbage til Pictoselector og går ind på kamera-ikonet, kan jeg vælge at bruge udklipsholderens bitmap. Her vil jeg ikke skære i billedet, men vil derimod gerne have en hvid baggrund, så jeg går ned i bunden og vælger baggrund hvid. Som før vil jeg gerne lige have, at billedet får den rigtige titel, så jeg skriver æbleskiver og trykker på OK. Jeg mangler endnu et symbol, så jeg vender tilbage til Google Billeder, søger efter det andet, vi skulle have, der var gløgg. Finder frem til det billede, som jeg ønsker at bruge som symbol for gløgg. Højreklikker på det, vælger kopier billedet, går tilbage til Pictoselector, går på kamera-ikonet, brug udklipsholderens bitmap, og jeg kan vælge en hvid baggrund, men jeg kan også vælge at beskære billedet og kun medtage det, som er det vigtigste. For nemheds skyld navngiver jeg nu billedet gløgg og trykker på OK. Det var alt for i dag. I morgen vil vi se på, hvordan man kan lave sine egne symbolsamlinger, der kan søges i Pictoselector.